Få dig gennem det i vand, Bugge! Ja, hold da kæft. Hallo, giv mig vand nu, for helvede! Hvad er de sidste tanker? Er du glad for, at vi kender dig? Er du glad for os? I er helt søde. Ja, okay. Det er fint, det der. Okay, jeg kan vist se. Så værsgo, vandet ud først, og så... Ej, Jarl, du kunne finde på det. Ej, det er ondt. Hvad var det koldt? Kom nu, kanel der. På med kanelen, så skal han have. Nej. Kom nu, for helvede, børn. Rassen. Ej, det var sindssygt, det der. Kom så, videre, Rasmus! Crazy shit. Er det en, der fylder vand? Jeg skal give ham vand i hovedet. Ja. Prøv lige. Har I mere? Ej, det tror vi. Ej, der er ikke mere. Nej, det er det sidste. Eller, der mangler lige... Du er halvvejs. Du er halvvejs. Hallo? Kim? Det er vigtigt. Er du okay, Kim? Vi kan ikke ane, jo. Er du okay? Ja, sådan der. Det ser altså godt ud. Nej, vi skal gerne lige få en anden med. Vi ligger her. Kim, du går i sol for lige meget her. Han lader sig. Rasmus gør det nu og gør det hurtigt. Ja, jeg skal lige have det op. Jamen, Bugge sagde, at han lige noget mere vand med. Nej. Nej, jeg sagde noget vand på mine øjne. Jeg håber så ikke, du har noget. Jeg håber ikke, det er noget støvlet. Vi har noget vand, mand. Ja, nu har vi noget vand. Du kan så godt give ham nu inden for noget vand. Hvad? Godt nu. Sidste tur. Det er sidste tur, Kim, nu. Kom så, Kim! Hallo, prøv lige at putte lidt i underbukserne. Nej, ikke noget vand, ikke? Bugge, Det er en god ting. Prøv lige at hælde det i ansigtet. Sådan er det at blive gammel. Sådan er, så kan man lære at blive gift i ordentlig tid, ikke også? For det at tage... Vi har der godt, som har der gælder. Jeg lå tråden, hvis jeg ville det, jeg gad.